Her er vejrudsigten for landet Ramasjang. Spilopper, der hopper, bundpropper, der popper, og børn, der sopper, øjne, som bruger, som tigermopper, snortropper, der aldrig stopper, tanglopper, mega wopper, biler, der bimopper, kapper, baby og børnetropper, der hopper, hunder, æster og børn, der shopper, der hopper, så bakker, som bliver Ramasjang! Blok, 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 fløjte. Det var vejrudsigten for landet Ramasjang.